Tillykke, Kent. Du har vundet prisen som årets kendis. Hvordan har du det med det? Jamen, ja. Jeg føler mig lidt som Mads Mikkelsen, da han vandt hans Oscar. Han snakkede med mig. Vi var i byen efterfølgende. Ja, og han sagde, at han godt vidste, at der skulle se store ting for mig sådan herude i fremtiden. Og det kan man sige, det havde han jo ret i. Så ja. Kent, hvor mange kendiser tror du kender i alt? Jamen, jeg kender et par stykker efterhånden. Nej, Marie Eik, Michael Falch, statsministeren. Jeg mødte Basim her forleden uge. Vi udvekslede faktisk sådan sangidéer, og han roste mit arbejde for et specielt digt, jeg lavede her forleden. Prins Joachim og jeg, vi har været rigtig tætte i vores gymnasietid, men han er sådan lidt snobbet efterhånden. Det arbejder jeg ikke med, så vi er ikke så tætte længere. Og så ja, så Mads Mikkelsen selvfølgelig, som jeg nævnte lige før. Mads Mikkelsen og jeg, vi går langt tilbage. Ja.